Hver morgen sætter han sig på gulvet. Hver morgen er han helt alene. Hver morgen finder han indre ro i 20 minutter. Peter Holm Iversen underviser i mindfulness. Kursisterne her skal lære at meditere. Værsgo. Det sker blandt andet ved at iagttage et objekt på en helt ny og anderledes måde. Og når I får de her objekter, så er det muligt nogen, så i første omgang tror, at I genkender dem. Kig på dem, som I aldrig har set dem før. Og I kan prøve at kigge på dem med farven. Har de ens farve? Det allerbedste ved mindfulness, det er at kunne være der, hvor man er, og det er det. Og I kan prøve at tippe dem lidt og se, om de er forskellige farver på siderne. Mindfulness er en meditationsform, hvor man accepterer nuets tanker, uden at vurdere eller forholde sig til dem. I løbet af dagen, så prøver jeg på at lave, hvad der kunne kaldes små træningspasser, brug situationer til at være fuldstændig nærværende. Det kan være en spisesituation, eller det kan være for den sags skyld at børste tænder. Et eller andet, hvor jeg så er fuldstændig nærværende der og følger nøjagtigt med. Jeg er det ikke hele dagen, det skal jeg ikke påstå. Har den mellem fingrene. Så I prøver at dreje den lidt rundt. Føles den tør, eller føles den fugtig? Så I prøver forsigtigt at tage den op til næsen og dufte til den. Peter Holm Iversen nyder at bruge noget af sin pause i skolens park. Her nyder han udsigten og ikke mindst roen. I starten havde jeg svært ved at sidde stille, og jeg blev utålmodig, og det gjorde ondt her og der, og jeg kløede eller sådan noget. Nu der kan jeg faktisk, når det går rigtig godt, så kan en flue kravle hen over ansigtet på mig. Tag den op til øret og høre, om den siger noget. Ja, og så kan I prøve at trykke lidt på den samme, som I lytter. Og så kan I prøve at putte den ind i munden. I skal ikke gøre den at putte den ind i munden. Hvad sker der, når I har puttet den ind i munden? Og hver endnu, det kunne være her nu, at jeg er opmærksom på, hvad jeg siger. Hvis du stiller mig et spørgsmål, at jeg ikke svarer automatisk. Og det kunne også være, hvis jeg fik det skidt, at jeg lige afbryder og får lidt styr på mig selv. Så begynder at tykke lidt. Lad være at synke. Bare tyk lige så stille rundt. Så når I er klar, så synk den, når I kan have den i munden længere. Hvordan var den oplevelse, Pia? Man tænker jo på så meget andet end selve rosinen. Og så tænker man jo ikke så meget over, hvordan rosinen ser ud. Så det var sjovt at bare kigge på den som et objekt, uden at man tænkte over, hvad det var. Jeg kunne godt tænke mig at komme en gang i et buddhistisk kloster og være i en 1, 2, 3 uger. Ikke fordi jeg er buddhist, og ikke fordi jeg skal være det.